Jeg ved godt, i dag der kan vi læse det meste på en skærm, men der er altså noget specielt ved at holde en bog i hånden. Og der er jo også bøger, som man ikke sådan kan, som ikke er digitaliseret, men der skal man have bogen i hånden. Og det synes jeg er noget dejligt, at der stadigvæk er store bogreoler på bibliotekerne, hvor man kan gå hen og finde Henrik Pontoppidan og Johannes V. Jensen og Jakob Knudsen. Den, der ikke kender noget til historien, bliver jo først og fremmest historiens træl. Altså det at være et frit, ubundet, kritisk menneske, det forudsætter også, at man har en viden om, hvor det er, vi kommer fra. Jeg kan også sige det på en anden måde. Hvis ikke man kender noget til sin fortid, sin tradition, historien, så bliver man dum, simpelthen. Ganske regulært. Man er nødt til at have sin fortid med sig ind i sin nutid, for at få en fremtid, som en klog mand engang har sagt. Vi skal alle sammen følge med tiden, det skal bibliotekerne også, men man skal bare ikke slavebinde sig til tiden. Man skal også ture en gang imellem gå op imod noget, der er tidsånden, for den kan godt gå hen og være den dummeste af alle ånder. Så man skal en gang imellem også sige, nej, nu går vi imod, nu fastholder vi for eksempel, at bogen, det er stadigvæk noget enestående. Det er jo trods alt været det, der har, skal vi sige, konstitueret det danske biblioteksvæsen, folkebibliotekerne, var knyttet til bogen, og derfor skal man holde fast ved den, og så i øvrigt så stor udstrækning som muligt, og udnytte alle de nye kommunikations- og formidlingsmuligheder, naturligvis. Men det er et folkeoplysningssted. Det er for, at vi kan være et folk, der ved lidt om, hvem vi selv er som mennesker.